Nu kommer den revolutionerende BurnBlock. BurnBlock er en imprægneringsvæske, der forebygger, at simple uheld i hjemmet udvikler sig katastrofalt. Med BurnBlock kan du mindske risikoen for brand i tekstiler med op til 90%. BurnBlock er nemt at anvende og kan bruges på alle tekstiler i hjemmet. Du sprøjter det på det, der skal brandsikres, og lader det tørre. BurnBlock er lugtfrit og efterlader ikke skjolder. BurnBlock brandsikringsvæsken virker ved at forhindre luftens ilt i at komme til materialet. På den måde forhindres 9 ud af 10 brande i boligens tekstiler. Levende lys spreder glæde, men langt de fleste brande i hjemmet opstår på grund af levende lys. Og med BurnBlock opnår du ekstra sikkerhed i hjemmet, for BurnBlock beskytter effektivt dine gardiner mod at bryde brand. Her er 2 identiske stykker gardinstof. Det til venstre er på forhånd behandlet med BurnBlock, mens det til højre er ubehandlet. Allerede efter 15 sekunder har ilden godt fat i det ubehandlede gardin, mens gardinet, der er behandlet med BurnBlock, modstår flammen. BurnBlock giver øget tryghed i hverdagen. BurnBlock forhindrer 90% af brande i at opstå. Brug det på gardiner, due, tæpper, på sofaen, overalt i hjemmet. BurnBlock er fremstillet af rene økologiske råvarer og kan anvendes overalt. Det er sikkert for mennesker, dyr og planter. Selv efter at det ubehandlede gardin er brændt væk, er der stadig ikke ild i BurnBlock-gardinet. BurnBlock-gardinet forhindrer ilden i at få fat. På den måde kan 9 ud af 10 brande i hjemmet undgås. Men BurnBlock kan ikke kun anvendes på tekstiler. Brug BurnBlock på juledekorationer og adventskranse og kalenderlys. Her ser vi igen, hvordan BurnBlock forhindrer ilden i at få fat i det ellers meget brændbare halm. Men BurnBlock kan også bruges uden for hjemmet. Brug BurnBlock og få ekstra sikkerhed i bilen, båden, campingvognen og på tilpladsen. BurnBlock forhindrer effektivt alle tekstiler i at brænde. Og selv ikke almindelig avispapir, der er behandlet med BurnBlock, kan brænde. BurnBlock forhindrer effektivt ilden i at få fat. Med BurnBlock forhindrer du 9 ud af 10 brande i hjemmet. BurnBlock giver dig en tryggere hverdag. Køb BurnBlock allerede i dag.